Hold kæft, mand. Hold kæft, men du har lagt op. Har der været nogen børn, eller hvad? Er det bare løgn, det I siger? Nej, men er du? Du kan ikke bare komme og tage. Ja, sådan ser det sgu ud, når man rører Junkers stash, ikke også? Altså, så I ham her, mand. Total junkie, man. Jeg har kendt dem i mange år, mand. Og så han skulle lige have nogen på kassen. Jamen, ja, det er som sagt meget, der er Junker, ikke? Altså, jeg sidder her på en ukendt legeplads i Storkøbenhavn og sælger lidt narko til unge mennesker. Og ja, jeg er sgu ligeglad. Helt ned til 3 år. Når de begynder at få tænder, så kan de kraftedeme også snige om dagen, man. Men jeg kommer lige tilbage, fordi jeg skal lige, du ved... Hvor ser du der, men... Lad være med det der, man. Jeg skal lige skide. Ja. Så du slapper bare af, du har fået nogen på kassen og sådan noget der. Ja, det er så fortællelsen her. Vi kører tæt på, sådan som man ikke kan se øjnene. Det er det vigtigste med når folk, du ved, snakker om sådan nogle programmer her. Vi sad og så på... Ja, her har vi så uden biskopper her. Nu er lige glade, de her band, men jeg ved ikke også, at de har fundet ham. De ved, at han er på sin egen plads, men de ved ikke rigtig hvor. Og de har ligesom den helikopter ud, så nu prøver vi at tage helt stage i børnegitarre, ikke også? Så vi sidder og så afhører helt væk, ja. Jo. Og så kører det ellers bare, jeg er lidt psykopat. Ja. Vi spiste de her piller, vi købte nede på gaden ved kirken. Og senere har vi jo selv siddet her, men jeg vil sige, at det er løgn, det der med, at der er børn på legepladser, der tager narko. Fordi vi har aldrig siddet i større gæld til vores bagmand, end vi gør nu, hvor vi selv har taget helt lortet. Så arrivederci, og vi ses i Spanien. Hej, mutterfuckers.